Vores 5 unge talere her fra Røst, kom lige frem. Giv en kæmpe stor hånd til alle vores 5 modige talere fra talerskolen Røst. Tak skal I have. Og nu hører jeg ikke til dem, der har haft ret mange sabbatår. Det må jeg godt nok indrømme. Altså, jeg har faktisk aldrig rigtig prøvet ikke at lave noget. Og min familie siger, at måske skulle du prøve det på et tidspunkt. Jeg spurgte engang en journalist, kunne du ikke have lyst til at skrive noget om, at jeg har indspillet en CD? Så siger journalisten, jamen det er jo en større nyhed det år, du ringer og siger, at du ikke har indspillet noget, Sigurd. Så bliver vi jo nødt til at spørge ind til, hvorfor du ikke har lavet noget. Men jeg synes, det er fantastisk at være her. Vi har op mod 2.000 gæster lige nu, og det er fantastisk. Skal I give hinanden en kæmpe stor hånd? Tak for det store fremmøde. Og jeg bed mærke i mange af de gode replikker, som vores unge talere havde. For eksempel det der om de sociale medier. Så spørgsmålet er, skulle jeg ikke lige tage et billede her af alle jer til min Facebook? Jo, det tror jeg da lige, jeg skulle. Ja, I må godt lige vinke lidt alle sammen. Ja, men altså, jeg har aldrig set noget så godt. Og ved I hvad så? Så er vi klar til at synge. Er I også klar til at synge? Ja! Jeg kan ikke rigtig høre jer her på Skamlingsbanken. Er I klar? Ja! Godt. Ved I hvad? Vi starter over i den klassiske fællessangstradition med den vidunderlige. Den danske sang er en ung, blond pige. Og jeg håber, at alle har lyst til at synge med. Den danske sang er en ung, blond pige. Hun går og nynner i Danmarks hus. Hun er et barn af det havblå rige, hvor bøgen lytter til bølgens brus. Danske sang, når den dybest klinger, og klang af klokke er svær og skjold. I moders huser på brede vinger, en saga tone fra Hedenol. Af Sjællands skønne og Jyllands vælde, de tvende klange af blidt og hårdt. Skal sangen rumme for ret at melde om hvad der inderst er os og vor. Og tider skifter og sæder mindes, kunst og kamp kræver stadig stål. Det alter hvor vores sjæl skal ildnes, det flammer hedest i bjergemål. Så syng da Danmark, lad hjertet tale til hjertet. Sproget er vers og sang, og lærer kan vi at lære gale den mørke over den grønne vej. Og blæsen suser sin vilde vise, og stranden drøner sit højtidsklad. Fra himlens løn, som fra stedens flise, skal sangen løfte sig over land. Ja, men giv hinanden en kæmpe stor hånd. Så dejligt sunget. Se, nu har vi været omkring Grundtvig allerede i vores introduktioner her i dag. Og vi skal synge en tekst nu skrevet af Grundtvig. Han skrev den i 1839, og den her tekst var med til at indvarsle hele hans tanke om folkeoplysning. Og som jeg også lige har fortalt børnene inde i byen her til formiddag kl. 10, så var det sådan, at Grundtvig... prøv lige at høre, nu skal vi prøve noget sjovt. Nu prøver jeg at spørge jer. Hvor mange her i dag tror, at Grundtvig stemte imod grundloven? 108?
Ja. Hvor mange tror, han stemte for? 630. Ja. Hvor mange tror, han stemte blankt? Det er faktisk det rigtige svar. Han stemte blankt. Hvorfor det? Fordi han synes ikke, grundloven var god nok, for grundloven den var jo i sin oprindelige form i 1849 kun tiltænkt mænd, og kun mænd, der havde deres eget hus og en vis betragtelig formue. Så det var faktisk kun 15% af befolkningen, som måtte stemme. Og Grundtvig var så progressiv, at han synes, at hvis ikke kvinder også fik lov til at have stemmeret, så kunne han simpelthen ikke stemme for det. Han diskuterede det meget med sin kæreste, Marie Toft, som også var vældig progressiv, som sagde, jamen det er da et bedre skridt, at vi trods alt får en grundlov, hvor nogen får stemmeret. Men nej, sagde gamle Grundtvig, hvis ikke kvinder kan være med til at stemme, så stemmer jeg ikke for grundloven. Jeg har skrevet om alle de her ting i min bog, Sigurd fortæller om grundloven. Jeg vil ikke fortælle mere om det nu. I kan bringe den med hjem, den er til salg herovre, hvis I har lyst. Men nu synger vi hans tekst, som jo indvarsler hele tanken om folkeoplysning, som vores værdisæt i dag bygger på, er lyset for de lærte blot. Giv en stor hånd til mit orkester. Man må gerne klappe med, hvis man har lyst. Skærer skalver lyst, om det så kun om sivet, men først og sidst med folkerøst, om lysningen om livet. Trænger ud af folkedåd og
vokser som den vugges, den stråle i vort folkeråd til aften solens skygge. Ej, hvor synger I dejligt. Hvor var I gode til at synge med? Altså, det er ikke nogen hemmelighed, at min karriere med fællessang, den startede med at spille til sølvbryllup. Jeg spillede første gang for, hvor mange år er det siden? 1979, hvem kan regne det ud? 46 år siden. Til en 70-års fødselsdag. Og en af de sange, som de gerne ville høre, den handlede om et sted, der hed Skamlingsbanken. Og jeg tænkte, jeg havde godt hørt om Handelsbanken. Og min far, han var kunde i SDS Sparekassen oppe i Viborg. Så jeg tænkte, Skamlingsbanken, den havde jeg aldrig hørt om. Men det har jeg da heldigvis nu. Og ved I hvad? Vi skal selvfølgelig synge den her dejlige sang om Skamlingsbanken. Og der er nogen, der er begyndt at rocke fra side til side, og det kan man roligt gøre. For her kommer den gode gamle sang om Skamlingsbanken. Hist, hvor kornet gylden bølger sig for vinden, og hvor bøgeskoven venligt titter frem, hvor min moder kysser tårerne af kinden, ligger nu i dag mit kære barndomshjem. Skøn det næsten er en menneskealder siden, jeg var lille hug derhjemme stod. Har min tanke dvælet ved det hele tiden, lige fra den stund, da jeg mit hjem forlod. Fra det fjerne hjem til Danmark iler tanken, med de tunger om det. Er der nogen, der ikke har fået den runddelte sang? Jeg har tumlet mig i leg på Skamlingsbanken. Skamlingsbanken, barndomshjemme langt herfra. Ja, men kære venner, det er jo dejligt at se jer alle sammen her til Kaj og Gurlis sølvbryllup. Ej, okay. Hvad siger I? Vil I stoppe her, eller skal vi gå videre? Skal vi forhøje indsatsen? Okay, vi går videre. Jeg er gammel, og nu har jeg kun tilbage søde minder fra det kære gamle land. Minder fra de glade, lyse ungdomsdage, som jeg aldrig i mit liv forglemme kan. Frem for alt er denne verdens største goder har jeg ejet her engang på denne jord.
jeg endnu den smukke pige. Hun som var mit et og alt, da jeg var ung, som for længst er vandret til de dødes rige. Det er serious business det her. Og hvis tab har gjort mig livets gang så tung, og hvor føler jeg mig dog forladt og ene, til den dag til tiden er vist rummen her. Jeg er overlægge skal de trængte bene, langt fra hjemmet og fra den jeg havde kær. Må jeg så høre jer sidste gang? Fra det fjerne hjem til Danmark hviler tanken, med de lyse minder og hver sovløs. Må jeg så høre jer alle sammen? Jeg har tunget mig i langt på Skamlingsbanken, Skamlingsbanken, barndomshjemmet langt herfra. Ja, men giv jer selv en kæmpe stor hånd. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Ej, ved I hvad? Det er en skøn sang, og den minder mig om som 12, 13, 14-årig at høre Giro 413, og jeg elsker, at vi kan synge den her i dag på Skamlingsbanken. Nu skal vi stille om til et kor. Og det er ikke et hvilket som helst kor. De begynder at gå ind på scenen nu. Det er et fantastisk kor, som Helene fra Sangkraft Kolding har sørget for at stable på benene her i dag. Og især hvis I giver dem en kæmpe stor hånd, så lover jeg en oplevelse helt ud over det sædvanlige. For lige præcis det her kor har nemlig øvet en række af de sange, vi skal synge sammen i dag. Den første, vi skal synge, den hedder Danmark gennem 1000 år. Og det er selvfølgelig mit bud på en sang, hvor vi fortæller hele Danmarks historie på 3 minutter og 17 sekunder. Titelmelodien fra Sigurds Danmarks historie. Og koret, som er her i dag, under ledelse af Helene, er fuldstændig klar. Og vi har lavet prøver, og de synger knaldgodt. I kan glæde jer til det. Her kommer Danmark gennem 1000 år. Giv en stor hånd til koret! Se hele verden er farver i står. Det har fokus og sus. Den verden histories sus. Danmark gennem 1000 år. Du har charme og udsyn og byggende hår. Hvis vi farver den verden ikke forstår, så kan verden gå bedre. En verden er i går. Og alle manden var ikke på spanden. Var vikinger sådan, de samlede Norden i et. Så var der Saxo og konger i laksko, som syntes at krige var fedt. Og Christian den 4. byggede tårne med spir, mens Grundtvig skrev digte ned på gamle papir. Carl Nielsen han skrev mere end 100 gode melodier. Kom så! Gennem 1000 år, se hele verden er
by. Ulve til marker og vindmølleparker gav nye energi til en by. Og mens til Bodø stod vi danser og så, at her midt i verden var det pludselig et smuk. Men sammen med de andre der frem til sin smuk og blå, så var det med, hvis man har lyst. Gennem tusind år, vi kan se hele verden er fra, hvor vi står. Vi har tro til hjælp, vi har arbejdet suset. Vi står i deres gennem tusind år, du har charme og udsyn og bølgerne hår. Hvis vi får det her, vi ikke forstår, så kan verden være i morgen, vi medrer, det gør det hver i morgen. Verden er i gang. Giv en kæmpe stor hånd til koret! Den næste sang er blevet folkeeje, kan jeg roligt sige. Ikke mindst, da det kom frem, at der var rigtig mange, der sang den her sang, fordi den står for nogle ganske særlige værdier. Det er den, der hedder Du kom med alt det, der var dig. Og den kan koret også, og det kan I også, og det kan vi forhåbentlig også her i orkestret. Fordi nu skal vi nemlig have den. Du kom med alt det, der var dig. Og jeg holder utrolig meget af den her sang. Så I må endelig synge med. vil give en stor hånd til Eskild. Sidste vers. At livet, det er livet værd. På trods af tvivl og stor besvær. På trods af lille smerter. Og kærlighed er fire. Og kærlighed er stille. Så har den over Giv en kæmpe stor hånd til koret!
godt som man kan. Alle har ret til at smile. Dreng, pige, kvinde og mand. Alle vi mennesker er lige. Ingen skal bøje sig ned. Alle skal føle sig frie. Livet er så jeg med her. Alle har ret til at leve. Kom så! I frihed og uden frygt. Og alle har ret til at kræve. Ikke at blive bundet eller undertrykt. Til at leve. I frihed og uden frygt. Og alle har ret til at kræve. Ikke at blive bundet eller undertrykt. Jamen, giv en stor hånd til koret! Kære venner, vi skal videre med en stille, rolig, meget poetisk sang, som hedder Frihedens Lysdøgn. Og vi skal feature 3 fra koret nu her fremme på scenen, nemlig Camilla og Alberte og Laura. Skal vi ikke give dem en stor hånd? Ved klaveret, der har vi Helene. Og nu er hun der, og hun kan ikke komme til at gå væk. Så lige nu kan jeg godt rose hende, og det vil jeg gerne. Fordi, Helene, du gør et enormt arbejde med det her Sangkraft Kolding. Og du har været en fantastisk sparringspartner, vil jeg gerne sige, i hele det her arbejde med at få alt det her op at stå med alle de her sange og repertoire og kor og alting. Så tak af hele mit hjerte. Giv en stor hånd til Helene. Og vi synger Frihedens Lysdøgn. There was like a never began. So
Skal vi give en fantastisk stor hånd til vores 3 solister? Og på klaver, Helene Ejler Ernst. Godt gået, flot og dejligt sunget. Så vi har en fælles sang tilbage, inden jeg har den store glæde og ære at præsentere dagens hovedtaler. Og nu er det jo altså sådan, at den sang, vi skal synge nu, den skrev jeg sidste år i anledning af grundlovens 175 års fødselsdag. Og selvom det så er 176 år i år, så tænker jeg godt, at vi kan synge den alligevel. Den hedder Frit at tale, og jeg har lyst til, at I lige skal høre, hvordan melodien den er. Den er sådan her. Frit at tale om de ting, som kan ligge os på sinde. Skal vi prøve det en gang? Nu! Frit at tale om de ting, som kan ligge os på sinde. Der var lige en derovre, ham med overskægget, der ikke sang med. Vi prøver lige igen. Nu! Frit at tale om de ting, som kan ligge os på sinde. Det er samtalens smukke dybe mening, og med ord kan vi samles i forening. Her er ordet frit, og Danmark er vi. Skal vi lige prøve det sidste igen? Her er ordet frit, og Danmark er vi. Så tror jeg, vi kan den nogenlunde. Så tager vi forfra. Frit at tale om de ting, som kan ligge os på sinde. Det er samtalens smukke dybe mening, og med ord kan vi samles i forening. Her er ordet frit, og Danmark er vi. Frit at mene, i respekt for hvad alle andre mener. Det er bidrag til samfundssind og lydes, hver gang mening og fordomsfrit kan brydes. Her er sindet frit, og Danmark er vi. Frit at tænke, frit at tro, frit at synes, frit at længes. Det er summen af ordentligste tanker, som bliver samfundets klippefaste anker. Her er målet frit, og Danmark er vi. Så er det kor. Frit at samles, og hvad vi er især er frit at vigtigt. Frit at drømme og ytre, hvad vi tænker. Ingen statsmagt og lægges ind i længder. Her er spillet frit, og Danmark giver vi. Det lyder dejligt. I respekt for de mange andre stemmer. Det er ånden fra 1849, så til stadighed vokser og bliver større. Her er valget frit, og Danmark giver vi. Sidste vers. Frit at elske, denne land, hvor forfædre har bygget. Lad os åbne os åbne, lad os værne om den ret, som er sjældent i livets kerne. Udsynet er frit, og Danmark er vi. Så er det om alle hænger, så er der bølge. Kom så! Arbejds stadig godt ud. Jeg har aldrig set noget smukkere. Så tager vi sidste vers. Er I klar? At elske dette land, hvor forfædre har bygget. Lad os åbne os åbne, lad os værne om den ret, som er selve livets kerne. Udsynet er frit, og Danmark giver vi. Udsynet er frit,
og vores dejlige orkester. Og hermed er det en stor glæde for mig at kunne byde velkommen til årets hovedtaler. Det er en af de helt store kulturkommentatorer her i Danmark. Og helt personligt må jeg sige, at jeg er blevet ret vild med det program i radioen, som hedder Damerne Først. Det var der også nogle andre, der var, kan jeg høre. Og det forstår jeg godt, for det er virkelig et fantastisk program, hvor man ikke lægger fingrene imellem, men tør sige og kommentere, og også interessere sig for, hvordan de små historier i dagligdagen kan blive til de store erkendelser. Jeg har glædet mig til det her øjeblik. Tag rigtig godt imod Anne Sofie Hermansen.